Den 3. august 1807 invaderede briterne med ca. 30.000 soldater København. De frygtede nemlig, at den danske flåde skulle falde i hænderne på Napoleon. Den 2. september begyndte briterne at bombardere København. Det varede 3 dage og kostede ca. 1600 mennesker liv. Derefter frigav København deres flåde til briterne. Nu skal I høre historier fra en lille dreng. Det var den 3. august. Jeg kunne høre nogle råb udenfor. Min far kom løbende ind på min værelse og råbte: Skynd dig med udenfor! Drengen skyndte sig efter sin far. Udenfor var der mange mennesker, som løb rundt og råbte. Drengen løb efter nogle folk, som lå ned til havnen. Den britiske flåde var ved at invadere København. Sagde københavnerne, da de så briterne. Jeg så de britiske både sejle ind i havnen. Der kom en masse soldater ud af bådene. De havde alle sammen gevær. Der kom nogle mænd løbende forbi mig og råbte og skreg. Den 2. september kunne jeg høre nogle fly. Pludselig hørte jeg et stort brag. Min far kom løbende ind på mit værelse og sagde, at jeg skulle skynde mig ud af huset. Jeg løb ned på gaden. Jeg kiggede op og så alle de britiske fly. Nogle dage senere opgav Danmark deres flåde til briterne.